Hej VK. Hej alle sammen. Velkommen til. Vi har simpelthen fået lov til at lave et nyt indslag her til morgensamling. Og det er et indslag, vi har valgt at kalde Hvor Hugen Lander. Hvor vi simpelthen vil interviewe en masse gamle VK-elever og se, hvor de simpelthen er endt henne med deres SX-uddannelse, med deres studenterhue. Så ja, lad os bare komme i gang. Ja, nu har vi bare tjekket sådan her. Rikke Skov, du har gået på Viborg Håndboldklub, så lang tid du kan huske. Du har været på landsholdet og spillet håndbold og vundet guld i Athen til OL. Men vigtigst af alt, så har du gået på Viborg Katedralskole. Velkommen til. Tak skal du have. Rikke, hvorfor tror du egentlig, at du er her i dag? Jeg tænker, jeg må have gjort kæmpe indtryk på Viborg Katedralskole, så man snakker om mig i dag her, både lærer og alverdens ting, der stadig er. Det må være noget i den stil. Ja, jamen ellers noget andet, du har begået noget stort, noget, måske er der noget, der hænger. Ja, det kan også godt være min håndboldkarriere i Viborg Håndboldklub, som I fortalte så pænt om, som også har fået, ja, og vundet noget OL-guld. Ja, det kunne være noget. Hvad siger du? Er du arrogant? Det vil jeg ikke sige nej. Okay, seriøst? Helt sikkert. Jeg kan godt være generet, så kan man selvfølgelig godt virke arrogant, men jeg er ikke arrogant. Jeg kan godt glemme, hvem folk er, og hvad de hedder, og derfor, hvor jeg kender dig fra, og sådan ting. Så på den måde. Men nej, arrogant, det vil jeg ikke sige. Okay. Jamen, Rikke, hvor hænger guldmedaljen ind hjemme i dit hjem? Den går jeg rundt med hele tiden. Du har aldrig overvejet at sælge den? Nej, det har jeg så ikke. Ja. Så den betyder meget for dig? Det gør den. Ja, ja, det er noget af det vigtigste, jeg har vundet. Okay. Også vigtigere end dine børn? Nej, dog ikke. Dog ikke. Ja. Hvis vi lige... Altså, bare lad os, om kameraet ikke er her. Ja. Måske nogle af børnene. Du har jo du har haft en stor karriere. Det kan man godt sige. Hvad er det egentlig, du går og laver nu? Hvad fanden går jeg og laver? Jeg er faktisk oversygeplejerske på en kirurgisk afdeling på Viborg Sygehus. Okay. Så jeg er blevet i byen og er rigtig glad for det. Hvor mange håndbolde er der med i den hverdag? Ikke så mange. Nå. Bliver du nogensinde genkendt som altså på gaden? Ja, det gør jeg. Det er jo ikke så mange af jer, der kan det. Nej, så er der jeg tror ikke rigtigt, vi vidste, hvem du var. Nej. Tak. Så, ja. Jamen, hvis du ikke havde været på VK, hvor tror du så, du havde endt? Jamen, jeg ved det faktisk ikke. Altså, det er jo skræmmende at tænke på. Så du kunne faktisk ikke have nået den der guldmedalje, hvis ikke du havde gået på VK? Nej, overhovedet ikke. Til en kamera. Jamen, det er helt klart takket af VK, at jeg sidder her i dag og har vundet den ene guldmedalje efter den anden. Nu vil jeg simpelthen lige spørge dig, Rikke. Sidder du og garanterer VK-elever en guldmedalje? Det kan man også godt få, hvis man så også bruger bolden, om jeg så må sige. Okay. Meget sjovt. Du er vant til at give high-fives, jo. Ja. Gør du stadigvæk det? Altså på kirurgisk afdeling? Det kan jeg godt gøre. Okay. Kan vi lige få en high-five? Jamen, det tænker jeg også nu. Vil du have en? Nej, så skal jeg så også. Men det er jo bare lade den tage imod. Ja. Her var den. Ja. Sådan. Der var i solen. Tør du tør ikke? Nej. Godt se, tør. Ja. Så går vi egentlig bare videre her, Rikke. Så vil jeg spørge lidt omkring VK. Ja. Fordi det vil vi gerne vide. Jamen, Rikke, hvilken studieretning havde I? Ja, jeg var jo det, man nok i dag vil kalde klassisk. Jeg havde græsk og latin på højniveau. Rikke, nu vil jeg høre lidt om håndbold. Har du nogensinde drømt om at komme videre og spille større klubber? Eller noget? Jamen, der var jo ikke større klubber end Viborg dengang. Så du var den største klub? Det var det. Altså, jeg vandt jo 3 gange Champions League, mens jeg spillede i Viborg. Rikke, var du højre eller venstre benet, da du spillede? Benet? Jeg har rettet noget. Det var håndbold? Ja. Nå. Så er det ikke den der. Så du har heller ikke fået så mange røde kort? Masser. Har du, nu vil jeg bare høre, om du har nogensinde kan huske, du har lavet et hat-trick. Det er jo meget sjældent, man laver det. Ja. Et hat-trick. Nu er vi tilbage i fodbold, kan jeg mærke. Stadigvæk. Det var rigtigt. Oh. Det er stadig. Det var håndbold, at vi skulle strade. Men jeg har spillet fodbold en gang, og der har jeg lavet hat-trick. Okay. Oh. Så kunne så du det være lige... Det skulle vi måske lige... Ja, okay. Men det er kraftedeme. Nå, skal vi starte forfra, eller? Dreng, det er fandme... Jeg tror lige, vi tager lige hurtigt. Kan vi lige... 5 sekunder. Men altså, så der er heller ikke noget offside? Nej, det er det faktisk ikke. Det er jo da så der ikke er mange kontramål i håndbold. Det er simpelthen også kun fodbold. Hvem er det, der har skrevet det her?
Jeg tror, vi krøller. Et sidste spørgsmål. Du har det. Hvor hårdt kan du skyde? Jeg tror faktisk ikke, jeg kan skyde ret hårdt. Jeg blev opereret i min skulder. Blandt andre steder også. Okay. Så den har sine begrænsninger. Men vil du lade det gå ind på en prøve? Ja, det kan jeg godt. Har I en fartmåler? Vi har Martin. Nej, men det skal give sådan et knald. Og Martin står helt stille nu. Er du med? Ja, kom. Tak for i dag. Tak for Rikke til at være med. Ja, perfekt. Ja. Perfekt.